skal der ud i dag spille noget Prison fra en ny serie, vi kommer til at lave. Men ja, den anden show, som jeg lavede der trailer fra, den så bare så desværre ikke. Det kom aldrig næsten nogen spillere ind længere, og det var nogen, der lavede en stemme. Men her der okay spillere ind. De siger godt kan få test YT, så det var bare fedt nok. Så hele det må lige banke. Nu. Mindplex.dk han recorder også, så ja, jeg skal nok lige spørge måske efter den recording om et lille link til, eller hvad hans YT hedder, så jeg kan sætte et link i beskrivelsen. Okay. Men jeg fandt det på glitches her før, så jeg kunne ikke lige vise det, fordi det var lidt nederen. Okay, godt. Så skal vi se, om jeg kunne. Det der var nok close. Nu skal den lidt dårlig lige nu, det er bare. Okay, nu prøver jeg lige at tale lidt højere. Fordi jeg har ikke lige taget mit headset til, så det kan sagtens være, at jeg taler mega, at min mic den er mega lav, så. Men ellers kan jeg sagtens også skrue op for min mikrofon. Jeg ved ikke, om man kan høre det her. Der er på mit tastatur. Det kan svære. Jeg tror, den er sat på hard. Lux. Guld. Nu skal vi også lige få minet lidt. Men jeg synes, den er faktisk fedt nok lavet. Det eneste, som jeg måske godt kunne ændres ved det var måske at det der MCMO, det blev fjernet. Og så også at det måske kunne lave noget fedt ude ved det der scoreboard, sådan, så det ikke bare stod helt normale. Men jeg synes ellers det er så fedt. Jeg håber jeg kan få en YTSL herinde, men det kommer bare til at være en lille rundvisning herinde, og så skaffer vi lige for. Men ja, jeg kommer til at lave en serie herindefra, som er ligesom bagtrammer. Altså hvor jeg spiller historie i stedet for bare at spille spillet. Så hvis der er nogen af jer, der har set Brian from Denmarks bagtrammer, så kender jeg det nok. Hvor det er sådan visker og alt sådan noget. Man skal først, man skal så skifte sådan, så man bliver der på min del kontrol, men man kalder det for shift. Ja, men det er sådan noget. For helvede skal man bruge 16. Jeg fik lige, jeg 33, så man kan sagtens sige, at jeg er rich kid. Men ja, det kommer bare til at være en lille slags, ikke noget rundvisning, vi kan ikke vise rundt jo. Kan jeg bare lige tage op. Så vi viser lige rundt, og så skaffer vi lidt penge. Men jeg har allerede vist, hvad det der black market var, og sådan noget, så det bliver selvfølgelig mega fedt. Og det kommer til at blive en serie, som højst sandsynligt håber bliver elsket meget. Eller måske ikke elsket, men I ved godt, hvad jeg mener, drenge og piger. Men tak for den ene subscriber, jeg har fået. Jeg er totalt stolt over en subscriber. Jeg har aldrig nogensinde troet, jeg ville nå så langt. Så det er jeg bare totalt stolt. Helt mange jeg Men ja, der kommer sikkert også til at være en lille smule baggrundsstøj på min video denne gang. Men det er fordi, okay, jeg kommer lige til at tage lidt lavere det. Men det er fordi, at det er fordi, at okay, nu vi starter lige forfra.
det er fordi, at jeg har ikke lige mit headset på, det har jeg også fortalt, så jeg lægger noget baggrundsmusik ind. Jeg har fået noget no copyright music, så det er selvfølgelig mega fedt. Så det er jo, jeg har fået downloadet mig 5 sange, og de er som no copyright. Så det er jo mega fedt. Jeg glæder mig, der er 3 af dem, jeg sindssygt godt kan lide. Og det er nok dem, som jeg har lyst til at sætte ind i denne video. Men ja, så nu kan vi lige... Jeg var lige... Bare lige for i lavet. Jeg ved ikke hvorfor, men nogen skriver det dem i med stort D. Jeg ved godt det. Men ja, jeg skal også lige vise dem mine redigeringsskills, fordi jeg har virkelig redigeringsskills. Det kan godt være, at jeg ikke lige har lagt mærke til, men jeg har så virkelig meget redigeringsskills. Så ja, det er jo bare også så fedt. Den recording lige pt var omkring 6,5 minutter, så vi vil omkring gerne have den på de 10 minutter, men lige hurtigt. Og starte derovre i spawn. Lad os lige holde flækker. Jeg ved, de sætter det der sådan, så man kan bevæge, og så ved jeg bare slet ikke noget om det, så jeg bare lige hurtigt væk. Ja, det er til spawn. Lad os lige vise det direkte sådan op. Det ser ikke ud til, at de har lavet ulovlige ting, så vi har da bare rundt med svære ironarmor. Nej, vi har ikke lige ironarmor endnu, men ja, lad os bare helt op. Køb 16 seed. Lidt mærkeligt, man kan ikke sætte i dirt. DP, hvor? Ja. Luksus. Jeg tror lige, jeg laver et klip indtil. Nej, jeg tror ikke, de tager så lang tid. Så jeg vil ikke lave et klip. Ja, nu, men ja. Jeg håber, jeg kan lide den her video, fordi det er så... Jeg håber snart, at de får lavet den der test YouTuber rank. De har sagt, at jeg gerne vil få den. Og så skal jeg lige se med redigeringsskills. De har virkelig skills. Godt være, jeg ikke viser så meget på min video, men det er fordi, der ikke kommer sådan nogle... Det er fordi, jeg skulle se, om jeg kunne få nogle spillere ind. Så jeg sendte den lidt videre over Skype. Så vi kan få nogle spillere ind og sådan noget drop party og all that. No. Rip. Void Dramix. Det var CPO. Ja, der kommer også til at være IP-beskrivelsen til den, og så også til min egen server. Min egen server er nemlig også kommet op, så... No! Please! Fjolbrød! Fed nok. Man kan ikke selv prøve, bare ikke noget, man ikke kunne selv prøve. Nej,
var nederen alligevel. Han ikke sætte den som man kan sælge et sted. Det er lidt træls, at jeg ikke sælge. Den burde jeg have kun 14. Så det er nok godt, at det simpelthen... Okay. Der var recording her lige pt. Bare 11 minutter, så jeg slukker min record nu. Sig farvel til YT. Jeg synes, det har været en rigtig hyggelig episode, hvor jeg... Okay, vi lader os lige hurtigt stille mit brød. Men er det bedre selv? Så er det bedre selv et brød, fordi... Fuck, okay. Men ja, vi ses til næste gang. Vi ses YouTube. Jeg håber, jeg skal synes mine redigeringsskills skills.